Goddag, vi er taget til Møn i dag, og vi skal lave julemenu her på Jensen Grill. Vi skal lave flæskesteg, vi skal lave juleand, vi skal lave rødkål, og vi skal lave brune kartofler. Og vi starter med at pakke flæskestegen ud, og der er nogle gange sådan nogle flæskesteg, de er ikke skåret ordentligt ned, så det skal vi lige være sikre på, fordi vi vil godt have salten ordentligt ned mellem sværene her, så vi åbner den lige. Det gælder om at få skåret dybt ned her, så man rigtig kan få salten ned i bunden her. Når vi putter den ud på grillen, så hælder vi fedtet henover, så ryger meget af salten af. Og så lidt laurbær i, som giver en rigtig fin duft. Vi skal tilberede både flæskesteg og and i dag i sådan nogle aluminiumsbakker. Hvis man har et rotisseri, kan man også sætte en flæskesteg. Nu den her flæskesteg, den er rimelig stor til et rotisseri, men man kan også sætte den op på et rotisseri. Rødkål, det kan man jo snitte meget fint, eller man kan snitte det lidt groft. Jeg kan godt lide, når det er lidt groft, for det giver noget struktur. Ja, så rødkålen, de her passende stykker, hernede i en stor gryde. Godt lige store gryder, det er lettere at arbejde med. Og så til rødkålen, der skal vi tilsætte lidt eddike. Ikke for varmt, det gør lige, at det bliver sådan lidt. Bum. Og så har vi lidt kanel, et par kanel og lidt stjerneanis. Og det stjerneanis skal vi prøve at finde igen bagefter. Sådan. Så slutter vi af med at putte lidt sukker i her. Så hælder vi lige lidt vand i. Så skal vi gøre anden klar, og det starter med at putte lidt salt ind i anden her. Ikke for meget, fordi det bliver derinde. Man tager selvfølgelig indmaden ud, men ellers så blander jeg svisker og æbler ind bag i her, indtil den er fyldt. Så skal vi bare gnide den ind i salt. Rundt over det hele vejen rundt. Og det igen, det giver jo smag, og den bliver sprød og lækker af det. Hvis man skal lave and på rotisseri, så er man nødt til at sætte nogle kødnål i, for ellers falder fyldet ud. Se bare, at jeg vendte den rundt her, så falder den ud. Men den vil vi også lave i bakke i dag. Så skal vi have startet grillerne op i dag, og vi griller med kul i dag. Så vi skal have vores kulbakker ned i grillen. Kulbakkerne ude i siden, så vi har indirekte varme. Og så er vi sådan set klar. Nu er grillen kommet lidt ned i temperatur, og så placerer vi ellers bare anden ind på midten. Jeg har lige hældt en lille smule vand i. Nu har anden været på et stykke tid, noget fedtet og smeltet af. Så nu begynder jeg sådan med halve time lige at hælde et par skefulde af det her fedt henover. Nu er det blevet tid til at sætte flæskestegen på, så vi har eller den anden grill her, den er klar. Og nu slukker jeg for gassen. Og så stiller den her i midten. Det der med flæskesteg, det er, at man må aldrig give en flæskesteg for meget. Så det er altid en god idé at have et stegetermometer. Og på grillen her, der ligger jeg og har ca. 160 grader. Ja, det her med at lægge stege og nu her an i bakker. Det gør, at man dels så bliver det rigtig, rigtig lækkert saftigt kødet, men det gør også, at man på en grill, der ofte, så kan det være et problem, hvis man lader fedtet, det ryger ned igennem grillen, lige pludselig så får man lavet en ildebrand. Så her der er man fint styr på det, og ved de temperaturer, så passer det sig selv.
Ja, nu kan vi se her, at nu begynder fedtet at løbe lidt af. Jeg giver den lige lidt ekstra vand her. Og så ved jeg ikke, 20 minutter mere, så skal vi have sprød svær. Jamen, den er ved at være klar, kan vi se her. I kan høre, der er lidt vand i, og det gør det hele lidt lettere. Jeg sprøjter lige en lille smule ned for den. Nu er stegen sådan set færdig, så nu vil vi godt lave sprøde svær. Og det gør vi ved, at vi giver fuld knald på gassen, og så skal man altså virkelig stå og overvåge den, fordi det går hurtigt. Så nu er vi ved at servere her. Vi har serveret andet steg, og vi har hældt rødkålen op, og vi har kartoflerne, og nu er vi ved at skære lidt flæskesteg her. Den ser ud til at være fuldstændig perfekt. Så her har vi så rødkål, brune kartofler, and fra Jensen Grillen og flæskesteg fra Jensen Grillen. Velbekomme og god jul.